Da jeg gik ned, min depression blev alt svært og tungt. Jeg kunne hverken have en normal hverdag eller arbejde. Først da jeg fik hjælp af psykiatrien, åbnede min verden sig igen. I dag har jeg det bedre og er glad for mit liv, hvor jeg får energi af at holde foredrag for andre i lignende situationer. Jeg mener, der er brug for et sundhedsvæsen, hvor psykiatrien træder til, når man bliver ramt af psykisk sygdom. Hvordan skal din region hjælpe mennesker med psykisk sygdom? Du bestemmer. Stem til regionalvalget den 16. november.